A, B, C, D. Verden at se. Mors bryst er tungt og hvidt. Sne hver de første skridt. Eventyr. A, B, C, A, B, C, D. E, F, G, H. Uret forstå. Skrivning og geografi. Lektier og geometri. Få brød og selv at slå. E, F, G, H. I, J, K, L. Den første gæld. Venskab og arbejdskald. Vælt, smerts og søndefald. Munter alligevel. I, J, K, L. Hvis altså verden stadig består endnu. Flyver de ud til Venus og Mars? Selvfølgelig gør de det. Det er da soleklart. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det der dutter? Er der stadig på en polka? Hvad må de siger om 100 år? Til sådan noget som kærlighed og kærestesorg. Må de stadig gør det med hinanden? Eller er det kun for dem, der er gået fra forstanden? Striber på en tiger. Er der stadig store tykke piger? Er der stadig prikker på en polka? Det er rigtig godt det her. Det er roast beef, og det er kylling, og det er skin, og så tror jeg, der er noget pesto kartofler, noget bagt kartofler i ovnen måske, og så lidt pastasalat, og så 2 krydderbrød. Ske, og hvordan det skal gå. Er der stadig noget af det de siger, når de siger at 2 er 2 er 4? Eller er det bare noget de siger? Tænk hvis man kunne komme derud med en tidsmaskine designet af Gud himself. Så skulle jeg spørge fra dem derhjemme, Kai Werner og alle de andre glade drenge. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det der dutter? Er der stadig på en polka? Er der stadig noget af det de siger, når de siger at 2 er 2 er 4? Eller er det bare noget de siger? Er der stadig striber på en tiger? Er der stadig store tykke piger? Er der stadig prikker på en polka?
som den lille by hed, blev sognets råd enige om at bygge en helt ny skole på gården Fuglsangs jord. De gamle skoler i Gedbo, Skautrup og Hængebjerg blev nedlagt, og kun Halgård fik lov at fortsætte og siden vokse sig stor med alle de små, rare børn fra den nye by i Mejdal. Det var skrappe tider, og koldt kunne det jo være for de små formastelige stakler. Men snart skulle børnene ikke længere fryse. Sognerådet havde bestemt, at den ypperste blandt sognets første lærere, lærer Jensen fra Hængebjerg skole, skulle ansættes som den nye centralskoles inspektør. Og sådan blev det. Og selvom vi blev rigtig meget kede af at skulle sige nej til det sidste, så blev vi dog endnu mere glade over, at der var så mange, der ville komme og hilse på alle de gamle kammerater og lærere på den skole, som vi i aften er stolte over at kunne fejre fødselsdag for. Og så er der egentlig bare tilbage at sige, at de festede alle sammen lykkeligt, indtil at de ikke måtte mere. Og skal vi så ikke alle sammen rejse os og råbe et trefoldigt leve for Tvis skole? Tvis skole, længe leve! Hurra! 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 Og vi tager det lange. Hurra! Skål! Uden forældre, ingen børn. Uden børn, ingen skole. Uden skole, ingen lærerjobs. Jo, Tvis skole og lærerne har faktisk en hel del at sige os forældre tak for.